Sne, sand og lignende materialer består af små individuelle partikler, og de er svære at genskabe digitalt i realtid. Med støtte fra erhvervsklyngen Vision Denmark har Nynne Kajs arbejdet videre med sit masterprojekt og sammen med kolleger udviklet et nyt værktøj, der gør det lettere. Det vi ser her i vores VR-demo, det er vores metode til at rendere sand. Så vi kan se, at der er de her forskellige afstande, vi har prøvet at inkorporere med sand, så vi kan se sand på lang afstand. Så f.eks. her, når man bare kigger ud over ørkenen, og så tæt på. Her, når man kigger blandt andet på kaninen, kan man inspicere sandet helt tæt på. Og grunden til det er, at vi prøver at løse det her problem, der er med at rendere granulære materialer, som blandt andet sand. Granulære materialer er materialer, der består af mange individuelle granulater, f.eks. sandkorn. Og problemet med at repræsentere dem her digitalt og rendere dem, er, at de ser så forskellige ud, an på hvilken afstand du ser dem på. Vi kan forestille os, at vi kan tage en håndfuld sandkorn op og kigge på dem helt tæt på og se hver enkelt lille sandkorn. Men hvis vi kigger ud over en sandstrand, så kan vi ikke se de enkelte sandkorn og deres optiske egenskaber. Så vi har prøvet at løse det her problem med, hvordan repræsenterer vi det her digitalt og i realtid og i VR. Det kunne fx bruges til videospil eller reklamer eller læringsvideoer eller spil, som i hvert fald i et tilfælde, hvor det er vigtigt, at det ser overbevisende ud, det her sand tæt på eller lignende materialer. En anden del af vores demo er der, hvor man kan få lov at generere sin egen sandtekstur. Så vi har lavet den her scene, hvor man har en arbejdsstation, hvor man kan generere sand, som så bliver opdateret i miljøet. Så hvis jeg går ind her og kigger tæt på sandet, så kan jeg for eksempel gøre noget mere at ændre farverne, så jeg kunne lave noget sand, der består af en masse blå sandkorn, og vælge, hvor mange der skal være af dem. Og så kan jeg generere det til scenen, og så kan vi se, at det bliver opdateret i scenen, så nu er vores sand faktisk blevet blåt. Og så kan vi se det tæt på, at den har brugt den tekstur, jeg lige har lavet til sandet i scenen. Og så på den måde kan man lave lige præcis det sand, man godt selv kunne tænke sig.